rigtig have hygget dig, hva'? Nej, op ad kanteren her. Nå, jamen, nu er de selvfølgelig heller ikke så brede toiletterne hernede, vel? Jeg tror nok, jeg kom til at sluge noget vand nede i swimmingpoolen. Tror du kan klare at tage med til festen i aften, din Kjeld? Jeg ved ikke, Mostal. Men måske skulle vi ringe hjem og spørge mor. Kan det virkelig være rigtigt, at selvom jeg kommer fra Danmark, at vores værelse det så skal gøres rent af etnikere? Og kan jeg overhovedet være sikker på, at vores beskidte sengetøj det bliver vasket hver dag? Jeg synes lige, jeg vil sige, at der er lus i jeres pool. For min nevø, han var nemlig i den i går. Han har kløet lige siden. Men vi mener altså, at det er sådan en slags myrelus.